Ja, jeg vil godt fortælle lidt om, hvordan man ved hjælp af et optisk gitter kan bestemme bølgelængden for laserlys. Og så vil jeg godt fortælle lidt om, hvordan lys det reagerer, når det sendes igennem et optisk gitter. Men først så skal vi lige have lidt basic viden omkring lysbølger. Vi har et begreb, der hedder bølgelængden. Bølgelængden det er fra bølgetop, som vi har her, til bølgetop, som vi har her. Eller fra bølgedal til bølgedal, som er lidt længere herude til højre. Eller et andet vilkårligt sted på bølgen, hvor man bare kan finde tilsvarende sted, hvor bølgen altså gentager sig. Så har vi amplituden. Amplituden det er det, der er mærket her med et stort A. Det er altså effekten af bølgen, eller hvor stort udslaget af bølgen det er. Vi kan se her, at bølgens grundposition, eller hvilestillingen for bølgen, den er her på den røde streg. Og så har vi yderpositionen, eller det største udslag, maksimum for den her bølge herude. Og det er så det, vi kalder amplituden, altså fra grundstilling eller hvilestilling til det største udslag, altså der, hvor bølgen når max effekten. Når vi taler om bølger, om lysbølger, der er sendt igennem sådan et gitter her, så taler vi også ofte om ordener. Og når lyset det passerer gitteret her, det kommer vi også ind på lidt senere, men så bliver der dannet nogle interferenspletter, som man kan se her på det medie, man så vælger at se pletterne på. Der kan man så se, at noget af lyset, det kommer uhindret igennem. Det passerer gitteret lige igennem, og det kalder vi så for 0. orden. Det er den plet, som gerne skulle danne midten for de andre pletter. Så har vi så 1., 2., 3. orden på den ene side, og tilsvarende på den anden side. Og det er så her, vi begynder at snakke om afbøjningsvinkel fra 0. orden til måske 1. orden. Det kommer jeg også ind på lidt senere. Interferens. Bølger, de kan som en særpræget egenskab danne interferens, altså gå igennem hinanden og virke med hinanden. Konstruktivt interferens, det er det vi ser her. Det er når to bølger, de svinger i takt, og faseforskellen den er 0 grader. Det vil resultere i, at der vil blive en ny bølge, hvor amplituden det er summen, at den er lige summen af de to forrige bølgers amplitude. Her ved konstruktiv interferens, så forstærker bølgerne hinanden. Det kan vi lige se et afbildning af her. Den konstruktive interferens, der kan vi se, at bølgerne de svinger i takt med hinanden. Dog er den røde bølge her skubbet cirka en halv bølgelængde af den blå. Og der kan vi så se et udslag her, hvor vi kan se udslaget, som er den grønne bølge, som er her, hvor bølgerne de interfererer med hinanden. Altså den er konstruktiv interferens. Så amplituden af de to bølger vil så give et udslag, som er summen af dem. Så har vi interferensbilledet igen, og her på billedet kan vi så også se destruktiv interferens. Ved destruktiv interferens, så er bølgerne i modfase, altså de svinger i modtakt af hinanden. Og nogle gange så vil der ske det, at bølgetoppe møder bølgedale, og det er jo så her, at bølgerne de svækker hinanden, og danner den her destruktive interferens. Er bølgerne sådan, så bølgetop møder bølgedal, altså at den ene bølge er forskubbet præcis en bølgelængde i forhold til den anden, så vil der opstå total destruktiv interferens, og det er jo så her, at hvis man vil få et udslag, der er lige 0, fordi at bølgerne de modvirker hinanden og gør hinanden intakte. Det kan vi se her. Her har vi bølgerne, der svinger lige mod hinanden. Altså når den blå er oppe i en bølgetop, er den røde i bølgedal. Og der kan vi så se udslaget her. Udslaget det er den grønne streg her. Og der kan vi jo så se, den er jo bare en vandret linje. Så der er jo ikke noget at komme efter der. Man kan bare se, at de modvirker hinanden totalt. Og amplituden af den nye bølge så den er lige 0. Her kan vi så se noget lys, der kommer til at passere et gitter. Men før det kommer til at passere de her spalter, opstår der efter Huygens princip nogle cirkulære elementarbølger. Det gør det, fordi alt lyset ikke kan slippe igennem spalterne på én gang.
og derfor opstår der så de her ringbølger. Bølgerne, eller lyset, der så kommer igennem spalterne, danner så noget konstruktiv interferens, som vi også kan se her, og ender så ud i nogle interferenspletter på en eventuel flade. Så er der lidt om gitterkonstanten, og gitterkonstanten den betegnes som D, og det er 1 divideret med antal streger per millimeter. På gitteret kan man se, eller kan man aflæse, hvor mange streger der er per millimeter, og det kan vi så finde ud af ved at benytte følgende formel her. Og hvis vi har et gitter med 300 streger per millimeter, kan vi så se, at vi tager 1 divideret med de 300 streger per millimeter, det vil sige 1 millimeter divideret med 300 streger per millimeter. Og så får vi så et mellemrum, altså en afstand mellem de her streger på 0,0033 mm, som så svarer til 3,33 gange 10 i minus 6 meter. Så man kan godt forestille sig, hvor kort afstanden er mellem de her spalter eller streger. Og det samme kan man så gøre med en spalte eller et gitter, der har 600 streger per millimeter. Og der kan vi så se, at mellemrummet mellem de her streger bliver endnu mindre. Afgrønningsvinklen, den beregner vi sådan her. Vi bruger en simpel Pythagoras. Det kan vi se ved, at vi har 0. orden, altså den læsestråle, der kommer direkte igennem. Og så har vi endte orden, altså den vilkårlige orden, vi vælger. Vi kan vælge første orden, anden orden, tredje orden. Vi skal bare være opmærksom på, at det kommer til at tælle med, så det ikke er noget ligegyldigt. Fordi at afbøjningsvinkel vil selvfølgelig ikke være den samme i første orden, som den er i f.eks. 4. orden. Så bruger vi en simpel Pythagoras, altså vi skal finde afbøjningsvinkel, som vi så bruger tangens til. Vi kender den huslinkende katete, som er A, altså afstanden fra det medie, vi finder vores interferenspletter på, og gitteret. Og så er der jo bare den modstående, som er afstanden mellem 0. orden og så den orden, vi godt vil finde afstanden fra. Og så sætter vi det så ind i den Pythagoras, og der kan vi så se tangens til afbøjningsvinkel efter den endte orden, altså x endte i endte, og eller efter n-orden, divideret med e, som altså er afstanden. Og så vil jeg rykke lidt rundt på formlen, kan vi jo så hurtigt finde ud af, hvor mange grader afbøjningsvinklen så er. Altså hvor meget vores lys egentlig har bøjet sig, efter det kom igennem vores spalte. Vi flytter tangens over på modsatte side, så vi laver en omvendt tangent, og hvis vi prøver egentlig første orden og siger, at afstanden mellem 0. og første orden var for eksempel 40 cm, 0,4 meter, og afstanden fra gitteret og mediet, vi målte pletterne på, var 1 meter, så finder vi ud af, at vores afbøjningsvinkel er efter første orden 21,8 grader. Og det samme kan vi så gøre med anden orden, og tredje og fjerde orden osv. Men hvad er det egentlig, der afgør afstanden mellem interferenspletterne? Jo mindre afstand er mellem spalterne, jo større afstand er den mellem interferensribberne, som vi også kan se over på dette billede her. Og det gør, at hvis spalterne, hvis afstanden mellem spalterne er kort, så kan bølgerne simpelthen ikke nå at interferere, eller de kan ikke nå at danne mange bølger, der kan interferere med hinanden, inden at bølgerne, som vi kan se herude, faktisk udligner hinanden og bliver sådan mere eller mindre identiske. Er der derimod stor afstand mellem spalterne, så bliver afstanden mellem interferensstribberne mindre, fordi at der kan nå at dannes flere ringbølger, og dermed kan bølgerne også nå at interferere mere med hinanden.